en, der kan få tendens til at hoppe op. Derovre, der er noget herovre. Du er også en hund, ikke? Og det var ikke dig. Nå, okay. Det var... Men vi kan også godt bare bruge et menneske, hvis det er, fordi det fungerer på samme måde. Men jeg skal også bruge nogle frivillige. Altså nogle mennesker. Er der nogen, der er villige? Bare en 40-50 stykker? Nej, bare en 4-5-6 stykker. Der lige kommer herind. Det var kun 5 minutter. Er der nogen, der har mod på det? Som menneske. Og der er ikke stød det hegn der, tror jeg, så I kan godt kravle under. Hey. I skal gøre ligesom mig. I sætter os ned på knæ. Nå, så godt du kan. Det er fint. Godt så. Vi rejser os op igen. Så vi den ene arm ud. Ja. Og den anden arm ud. Så tager vi armen op i luften. Det går meget godt, ikke? Det er bare lige for at strække ud sådan, ikke? Sådan. Og så armene fremad. Og så folder vi hænderne. Var der nogen, der hørte, hvad jeg sagde? Hvad var det, vi skulle? Vi skulle folde hænderne, ikke? Godt så. Hvad er det, der sker her? De hører jo ikke, hvad det er, jeg siger. De gør, som jeg gør. Vi skal tage højde for, at det tager normalt 2 timer. Så der er mere tid til det normalt, ikke? Men vi skal sådan set bruge nogle hunde. Og vi skal bruge nogle hundeejere. Hunde og heste har det, der hedder en chokoladeside. Fuldstændig ligesom vi har. Enten skriver du med højre, eller så skriver du med venstre. Det samme er det, når du skyder fodbold. Det er højre eller venstre. Vores hunden har også en chokoladeside. Og oftest bliver der chokoladeside den, du starter med. Og jeg ved jo, at jeg startede herude. Jeg skal bare have ham til at dreje hovedet hen imod mig til at starte med. Okay, så jeg kan godt flytte ham rundt sådan her, ikke? Det der fører til alle maver, der har. Tak. Ja, der kigger han op på mig, og det er ikke den her, han får. Det er ikke den her ude. Det er den anden her. Jamen, tak for lån. Det var dejligt. Det samme er, at når du går rundt og laver det her, det, nu fik vi ikke gjort det, men jeg har ikke mere tid. Jeg tror kun, jeg har den her halve time. Så tak for til alle publikummerne, og tak for dem, der gad at lytte.